Jeg fandt ud af, at jeg ville skrive, da jeg var ude at rejse efter gymnasiet. Jeg rejste sådan rundt i verden. Altså, jeg var i Australien, New Zealand og i Mellemøsten og i Afrika. Og der fik jeg på en eller anden måde, eller der opdagede jeg på en eller anden måde, at der var en konkurrence i Berlingske Tidende, der hed Brev for det Blå, hvor det var noget med, at man kunne sende sådan et rejse-essay ind, eller sådan en rejsereportage ind. Og så kunne man vinde en ny rejse. Og så skrev jeg sådan en rejsereportage, eller sådan en rejse-essay fra, jeg tror det var faktisk fra New Zealand, hvor jeg var på det tidspunkt. Og så sendte jeg den ind til Berlingske Tidende, og så vandt jeg rent faktisk den der konkurrence. Så glemte jeg selvfølgelig alt om det. Altså jeg glemte alt om den konkurrence, og lige pludselig så fik jeg, det var i 1999, så der var mail ikke sådan helt så, altså det eksisterede, jeg havde også en mailadresse, men det var ikke sådan noget, jeg tjekkede hver dag, og det var ikke sådan den samme sådan måde at få fat for folk på. Men der fik jeg så, der ringede jeg så hjem på et tidspunkt, og så sagde min mor sådan, ja, men Berlingske Tidende har ringet, og du har vundet en eller anden konkurrence. Og så tror jeg, det var lidt der, det startede for mig, det der med at skrive, at jeg sådan fandt ud af, at det på en eller anden måde var noget, jeg kunne, og også noget, som jeg enormt godt kunne lide. Og så tog jeg så på højskole, da jeg kom hjem fra den der rejse på Testrup Højskole, hvor jeg også havde sådan en skriveværksted, altså sådan en skrivekursus. Og det var faktisk min lærer der, der opfordrede mig til at søge ind på forfatterskolen. Hvor jeg så søgte ind året efter, og så kom ind. Men altså, jeg kan så se, altså sådan i bagspejlet, eller faktisk, da jeg har skrevet en børnebog for et forlag, der hedder Dansk Lærerforeningens Forlag, som hedder Drømmehøjen, og som er sådan en selvbiografisk børnebog, hvor jeg så skulle finde en masse materiale frem, altså selvbiografisk materiale. Altså sådan nogle børnetegninger og fotos af mig selv som barn. Og der fandt jeg også nogle kladehæfter, som jeg sådan havde bundet ind og skrevet sådan eventyrbogen og forfatter Dy Plambeck og sådan ting. Så på en eller anden måde, så har det måske altid ligget der. Uden at jeg sådan selv, jeg har ikke selv bevidst tænkt, at det var det, jeg gerne ville være. Det har ikke været sådan en stor drøm for mig at blive forfatter. Det, som fascinerer mig ved at skrive, det er sådan en blanding af en nødvendighed, at det virkelig er nødvendigt for mig at skrive. Og jeg kan mærke, de perioder, hvor jeg ikke skriver, der bliver jeg sådan underlig restløs. Altså, jeg går sådan rundt i min stue og længes meget efter at komme ind i den der proces igen med at skrive. Og samtidig så er det jo også en forelskelse i sproget og opleve, hvad sproget kan. Og forsøge at beskrive verden og menneskene på den måde, som sproget kan gøre det på. Så for mig er det den der blanding af nødvendighed og forelskelse. Altså jeg får meget inspiration til at skrive eller starte på en ny bog ved sådan at være i verden og ved sådan at have øjne og ved at have ører. Jeg lytter meget til folks samtaler, til hvad folk fortæller hinanden. Altså både når jeg sådan står i kø i supermarkedet eller hvis jeg sidder i toget. Toget er et rigtig godt sted til sådan at overhøre brudstykker af samtaler. Og i det hele taget så tror jeg, at jeg sådan observerer verden meget. Og det skaber jo også på en eller anden måde en vis distance til den. Men på en måde føles det sådan meget naturligt for mig. Og så samtidig så læser jeg jo også utrolig meget. Altså den største inspirationskilde er nok ved at læse andre forfattere. Og, men også altså, hvad jeg ser i fjernsynet og musik, jeg hører. Det kommer sådan alle steder fra. Og især også, men især det med sådan at læse, og så især det, at, hvad andre folk taler om, og hvad andre folk også fortæller mig. Det kan være en lille brudstykke af en historie, jeg hører et eller andet sted. Når jeg skriver, så sidder jeg altid hjemme hos mig selv. Jeg har prøvet at tage på refugier. Altså, jeg har både været i Italien, og jeg har også været på Hal. Men det er altid de steder, jeg får lavet mindst. Jeg kan simpelthen ikke det der med sådan at sidde i et rum og kun at skulle skrive flere dage i træk. Jeg bliver enormt nysgerrig på, hvad alle de andre laver, der også er på det refugie. For mig fungerer det bedst, det med at være ude i verden, måske også at rejse ud og opleve en masse, og så komme hjem og sidde i min egen lejlighed og skrive. Så i mit arbejdsværelse, der har jeg skrevet alle mine bøger. Altså når jeg starter på en ny bog, eller en roman, eller digt, eller hvad det nu er, så starter jeg øverst i venstre hjørne, altså med et blankt stykke papir. Jeg er ikke sådan en forfatter, der har en stor overordnet plan om, hvordan plottet skal udvikle sig i romanen, eller jeg skriver heller ikke rundt om et plot. De romaner, som jeg har skrevet, de to romaner, jeg har skrevet, både Texas Rose, som kom i 2008, og så Gudfar her i 2011, de er meget båret frem af deres karakterer. Og det er meget det, der optager mig i litteratur, også det karaktererne. Så jeg sidder ikke med sådan en overordnet plan om, at i kapitel 2, der skal der ske det, og så kommer der et vendepunkt i kapitel 5 og sådan ting. Så jeg starter meget sådan, altså, som jeg sagde før, øverst i venstre hjørne, og så bygger jeg romanen op fra det. Altså det vil sige sætning på sætning. Og det vil sige, at jeg starter med en sætning, og så kommer der forhåbentlig en sætning til, og så en sætning til. Indtil jeg så ligesom
på et tidspunkt måske har skrevet, jeg ved ikke hvad, 30 sider eller sådan, og ser, at der er ved at forme sig en historie. Men det er meget sådan, også hvis jeg oplever at sidde og skrive på noget, som ikke kan blive til noget, så er det, fordi jeg ikke kan skrive den næste sætning. Og så brænder det hele sammen, det siger sig selv. Eller sådan. Jeg har engang siddet og skrevet på en roman, hvor jeg ikke kunne skrive nogen slutning, og som jeg så var nødt til at lægge fra mig igen, og så kom der noget andet ud af det. Det var fint. Men det der med sætning på sætning, det er faktisk meget det der min skriveproces. Og jeg laver ikke research, altså på den måde, jeg sådan går ud i felten med en lille lommebog og sidder og tager notater eller sådan. Altså jeg har selvfølgelig sådan nogle små bøger, som jeg sådan skriver ned i, hvis jeg ser sådan et eller andet sjovt eller et mærkeligt skilt på gaden eller sådan et eller andet. Jeg noterer mig nogen, der siger et eller andet. Men jeg er ikke sådan, at jeg sådan tager på research-rejse og læser et eller andet. Nu har jeg for eksempel skrevet en bog her, Gudfar, min seneste roman, der handler om en biker og en murermester, der hedder Uffe. Og det er ikke sådan, at jeg begynder at læse 48 bøger om murermester og hvad deres værktøj hedder eller sådan noget, eller om biker for den sags skyld. Jeg bruger meget de mennesker, jeg sådan, kender, og også de fortællinger, jeg sådan, møder ude i verden. Men for mig der er en bog færdig, når jeg har skrevet den sidste sætning. Og det er meget svært at snakke om, synes jeg, den der fornemmelse af, hvornår er en bog færdig. Altså, hvornår kan man mærke, at nu har jeg sat det sidste punktum. Og det må ligge i forlængelse af det, vi snakker om tidligere, og det, jeg sagde tidligere, der var det der med, at jeg bygger mine romaner op, altså netop sætning for sætning. Og når der så ikke er flere sætninger, så er romanen ligesom færdig. Og altså, nu sagde jeg det der med, at jeg ikke har sådan en overordnet plan, og det har jeg heller ikke. Men samtidig så har jeg jo en eller anden fornemmelse af, hvor skal den her fortælling hen? Hvor ender den henne? Det får jeg undervejs. Og når jeg så ligesom er nået hen til det sted, og har skrevet det ud, så er bogen færdig.